På søndag er der forårsmesse hos Stenstrup Undervognscenter. Tag børnene med. Der er kæmpe hoppeborg og gratis popcorn, pølser og drikkelse til alle. Gå på opdagelse i de mange boder med masser af gode messetilbud. Vi giver 20% rabat på alle bestillinger af undervognsbehandlinger, og du sparer helt op til 50% ved bestilling af ny forhoved og gratis reparation af stenslag. Vi ses til forårsmesse hos Stenstrup Undervognscenter denne søndag fra 9 til 16.